du føler dig træt og grim og nederen. Og det er fandme noget pis. Her er Idas lifehacks. Hvis du har det svært med din krop eller dit udseende, så få et stort spejl, og så kig på dig selv, sådan rigtig kig, og sig noget pænt til dig selv hver dag. Gør et eller andet, der giver dig energi. Jeg ser sjove videoer på YouTube eller danser grimt. Bare et eller andet, der gør dig glad. Hvis du er bange for at tage på stranden i badetøj, så tænk for dig selv, hvad er det værste, der kan ske? Der er måske nogen, der griner af dig eller peger, men det værste, der kan ske, er, hvis der er nogen, der går hen og slår dig ihjel. Og det sker jo ikke. Så nyd det nu bare. Hvis du går og føler dig alene med noget, så sig det højt. Og hvis du ikke synes, at du kan sige det højt til nogen, så skriv det på internettet, eller skriv det i en dagbog, eller opret en anonym Instagram-profil. Det vigtigste er bare, at du får sagt det højt. Du kan prøve det her, og du kan også gøre alt muligt andet. Du skal bare vide, du er ikke alene.